Mette, hvis du nu bliver statsminister, hvad vil du så gøre for handicapområdet? Jeg tror, vi skal gøre flere ting. For det første, så synes jeg jo, at det, I laver her, er helt fantastisk. Og så talte du og jeg, Torke, lige om, inden vi gik ind, at rigtig mange forældre, altså til børn med handicap eller unge, oplever jo, at det kan være mega svært at være forældre. Det tager lang tid med ansøgninger, og måske skal man anke afgørelsen, og det kan være svært at finde rundt ind på kommunen. Så jeg tror simpelthen, vi skal gøre det lidt lettere for familier, hvor der er et handicap, og det er egentlig ligegyldigt, om man er voksen eller barn. Ja, hej Mette. Ved du hvad, vi håber ikke det sidste gang, vi ser dig her. Nej, det håber jeg heller ikke. Du er altid velkommen. Tak for fokus på det område, det er jo simpelthen hjerteblod. Og det er bare så vigtigt. Alle sammen til lige at kigge her. Ja. Appelsin! Appelsin! Super! Hvad nu man siger? Ja, eller hvad man siger. Ja, det er det. Man skal bare ikke sige os. Nej. Er vi der? Eller tuber måske.